Velkommen til. I dag viser det bedste sted, du kan lande i sæson 4. Jeg har virkelig godt loot. Det er tæt på den bedste medalje i hele spillet. Og går du samme vej, som jeg viser, kan du endnu nemmere vinde flere af dine spil. Er du ny, håber du har lyst til at abonnere, så du går glip af fremtidige videoer. Husk at bruge koden til i iTunes, som det vil sætte enormt meget stor pris på. Tak til alle, der bruger den. Og du kan som altid hoppe ind og tjekke alle mit sindssygt fede merch ud på koden.dk. Så i den nye sæson har jeg altså fået 20 ind, så jeg glæder mig til at vise den vej, jeg plejer at gå. Men inden vi kommer så langt, så noget andet foran jeg tilføjet, som er sindssygt fedt, at de har tilføjet en webshop nu. Så hvis man ikke er ved computeren, og der kommer et skin ud, man sindssygt gerne vil have, så kan man altså gå ind på den her hjemmeside her, fortnite.com/shop. Og så når man går ind på den, så kan man så se hele itemshoppen. Man kan bruge en support- og creator-kode oppe i højhjørnet. Nu får jeg lyst til at skrive min kode deroppe, hvis der er reklame. Men så kan man altså købe skins ind fra den. Så hvis man som sagt ser et skin, der jeg kommer ud, så kan man lige hoppe ind, selvom man ikke er ved computeren. Og det er altså sindssygt fedt. Og vi skal faktisk hoppe nu her, fordi vi skal altså ned til Grim Gate hernede. Okay, der kan være fem af de her tester, som vi kan se på kortet. Først skal vi lige sørge for, at vi har en god landing. Og lad os se en gang. Sats altså på at lande op på toppen der, fordi der kan altså spawn test. Men det er ikke sikkert, der er det i det her game mere. Der er i hvert fald en dernede, ser du til. Men toppen der kan der spawn en, der altså der er ikke nogen. Så tager vi en der om bagved. Yes. Hvad med den derinde? Den har vi så med os. Så er altså mindst tre test. Lad os se, hvad får vi? Der var jetpack. Altså en super god start. Så har vi minister og gatekeeper. Så er det bare med at få poppet alle sammen med det samme. Så udmærket chest indtil videre. Det er altså bare starten. Vi har taget to chest. Og allerede har vi egentlig udmærket loot. Vi skal bare lige have en dual SMG. Det var der ikke der med den. Der er et big shield. Og altså en til jetpack. Så skal vi videre herover. Der er en god chest. Lad os se. Okay, der er den der War Machine Arsenal. Vi kan altså også lande med den. Vi tager Flowbear med. Så har vi Strikeren. Den der er faktisk slægt, fordi... Nu skal vi lige se, hvad der er. Ja, herinde. Du har SMG. Nope, det var der ikke. Og måske den der Auto Turret. Den kunne måske godt tage med. Lad os prøve at tage den på ryggen. Og den her test her. Der er Spacious. Og Shockwaves. Eller ikke Shockwaves. Flowbear eller Spacious. Hvis vi finder flere Spacious, så tror vi tager dem med den. Ellers så beholder jeg Flowberry. Og der var en til Jetpack. Så dem er der mange af. Der har jeg faktisk dual SMG og Spacious. Så tager vi altså Spacious med. Men selvom vi spiller Seabill eller Battle Mode, så vil jeg stadig lande hernede, fordi det er altså et sindssygt godt sted. Hvor var de Spacious så? De ligger der, kan jeg se. Jeg har løbet en lille smule for langt. Nu er vi faktisk klar til at tage videre igen. Jamen, vi har taget den her test her. Der var ikke noget, vi kunne bruge. Men så er det næste, vi skal efter, vi har den lootet over ved Grim Gate. Vi skal faktisk ud, og så skal vi den her vej her. Her om bagved, der ligger The Raft. Men altså det, man kan få den bedste medalje. Så der skal vi altså lige hen. Vi sørger for at få nogle match provider hen, fordi så altså, vi kommer nok til at fighte nogen, fordi der er ofte nogen, der går rundt over. Jeg tror i hvert fald ikke, at der er nogen games, hvor der er ikke går nogen rundt. Så match er altså vigtigt lige at huske at farme. Så lige få den sidste sten med. Og kan se skud derovre. Så der er i hvert fald nogen, der er fighter. Så er bare spørgsmålet, hvor hen de fighter. Så booster lige op. Nu der er der en. Hør ikke kill. Og er der så flere? En, der kommer herover. Yep. Du rammer rimelig godt. Tag væggen. Så bare ind. Du er ret meget færdig. Og du har... Hvad er det? Flowbear, vi kan se. Lad os lige få taget den. Der kommer en. Det gør, at vi lige går tilbage og popper Spacious i stedet for. Lidt efter, hvor meget den her banan pusher. Frem for 84. Og har vi Spacious. De har vi der. Og så de kaster den med det samme. Jeg skal altså ikke dø her. Sådan der. Vi får lade shotgun. Nu kan han indenfor sætte ud til. Så går vi ud. Og jetpack. Så tager vi herop til. Så hvis man smadrer den her, kan man se ned på en virkelig smart måde. Og er vi så heldige at kan se bananen? Det ser ikke sådan ud. Men så kan jeg begynde at skyde på hende hernede. Fordi så kan det være, at hun kommer frem i hvert fald. Eller bananen kommer frem. Og så skal jeg bare den der medalje der. Og samtidig skal jeg lige holde øje med, at bananen ikke kommer. Og så. Nice. Så tager vi den der. Så tager vi en flowberry. Der skal noget nu. En helt derovre. Og så bananen lige derinde. Se om vi kan nakke bananen. Løber du væk, eller hvad? Okay, vi kan da også lige gå ud og vente på en scanner igen. Det skal du da ikke tænke på. Så lige flyver op her. Der går ikke nogen rundt. Og så er der altså bare vente på en scanner igen, fordi der er... Jamen, to personer løber rundt her. Der er en i den her retning her. Og så er der bananen ned under et sted. I hvert fald en NPC der. Du er scannet. Vi kan se, der er en rundt der. Så er der en, der står stille derovre. Lad os lige tage bananen ud. Så står du så hernede. Det er mit. Yep. Det var banan, der røg der. Nu er faktisk dual SMG i guld. Tag med. Fordi de læser så meget. Og lige snupper rundt der. Jeg tror også, de får flukket lidt. Vi mangler en lille smule shield. Og sådan der. Perfekt. Og nu kan jeg godt have den skatter igen, den der. Vi gjorde den der. Faktisk en rigtig spiller heroppe. Skal vi fight? Nice.
Det var endnu en kill. Var det så alle spillere? Det kunne godt se sådan ud, fordi de sidste der altså et besæt render rundt. Hvad kan man se, fordi de har den der trekant over hovedet. Og et spiller, når de bliver scannet, så har de altså sådan en diamantform. Og det passer også perfekt med, at stormen kommer nu. Vi skal faktisk bare videre igen. Så det næste, jeg plejer at gøre, det altså, jeg skal ind sådan et der tårn der. For enten så kan tårnet spawne derovre, som der gjort nu. Eller også så kan det spawne ved ja, den her bakke her. Fordi jeg kunne se de næste zoner. Det gør det altså nemmere at vinde. Så selvom stormen kommer, skal jeg altså lidt smut forbi. Og jeg bør også nu at gå rundt. De går rundt i der. Kom ud. Så skal det bare lasers. Det er sådan rimelig hurtigt at få ud. Kan I se der? Altså, bare det der skulle til. Så er det. Jeg vil lige dø. Tak. Jeg kan få keyboardet. Kunne jeg ikke tage de andre der. Så er det så bare lige op med det her keyboard her i computeren herinde. Så kan vi se de næste zoner. Vi kommer til at hjælpe endnu mere i late game. Så jeg tror faktisk bare, vi tager en flubber med. Vi kan da lige poppe det der medkit der, fordi vi står ud i zonen endnu. Eller stormen hedder det. Så lige få poppet det. Og tager en flubber med igen. Så er det altså bare ind mod zonen. Så nu har vi altså den bedste medalje i hele spillet. Så ikke nok for det, kan vi også se de næste zoner. Så det er altså rimelig godt. Og så skal vi faktisk bare videre til næste zone nu. Sådan så vi surfer vi hele tiden. Jeg holder øje med zonerne, så man ikke bliver fanget ud i stormen. Så er det altså to ting, man kan gøre nu. Den ene ting, der hvis jeg åbner kortet, så man hen til ja, en bunker, der er her eller her. Eller den her over. Og det tror jeg, vi er til at starte med, fordi vi har altså en gatekeeper, der godt kunne bruge nogle mods. Så hvis jeg finder en combat AR, så tager den med, tror jeg. Men så er det en anden ting, man også kunne gøre, hvis det var. Der var hul ned der. Ja, hvis vi kigger på kortet igen, så er der altså en, der render rundt herover med to medaljer. Og få de andre medaljer. Det er altså også en ja, meget god idé at gøre. Det er altid bedst lige at kigge forbi en bunker, fordi det plejer at passe med personerne. Det kan godt lide, der er en dernede. Yep. Er der også. Så skal der bare slås her. Der bliver der bare bygget totalt af. Er der ikke nogen, der skal komme ned til dit bord, kan jeg se? Oh, lige der. Hvor skal du hen? Du skal ikke tage væk. Jeg kommer ned til dig. Oh, bare for 52. I får ladt SMG'en. Tag den der. Skal du ned, eller hvad? Yep. Oh, du er så slidt. Kom her. Nice. Altså det man kan med dual SMG, kan man bare spray igennem. Lad os se, hvad har du? Synes, at du havde en striker med den. Han er altså ikke interesseret i. Men din flowberry, den kan vi godt tage. Men derfor skal vi stadig ned til bunkeren nu. Og nu behøver jeg ikke at tjekke, fordi nu er altså ikke nogen dernede. Vi skal altså lige ned og få kigget på den her drumgun her. Eller drumgun, drumshotgun. Og er der nogen bedre? Det ser ikke sådan ud. Nej, det er der ikke. Skal vi herover til? Så er det bare på med drumback, så den får 5 skud. Og dual SMG kan man altså ikke få moddet. Så det er lavet en gang. Så skal vi altså hen til de andre medaljer nu. Og de andre to medaljer altså herover tæt på Luda Island. Så lad os prøve at kigge derovre til, selvom vi skal være en lille smule klar, fordi næste zone, den er altså ja, ikke derovre. Så vi skal passe på, at vi kommer til at fight for længe derude. Der er faktisk en, der går rundt der. Oh, der kan vi godt lige fight. Yep, hej med dig. Vil du have lidt SMG-spray? Så hvor skal du hen? Et jetpack. Så kan vi altså bare sådan der. Så er vi oppe i dig nu. Vi tager den væk. Oh, der kom her. Yep, sådan der. Det er bare at spray igennem. Den kan jeg se, jeg er på vej her til nu. Også se, om vi kan finde dig. Skulle være tæt på her omkring. Sidder de der. Og så. I'm port. Du er så færdig nu. Nej, du nåede at blokere den der væg. Tager vi toppen her. Den blokerer du også. Det er jo typisk. Så får du spasser nu. Tager vi bunden her. Jeg tror ikke, du har set. Vil du ned? Okay, så. Ja, det fik dig. Sådan er det altså, når man er spadet sin andre vej. Så skal vi bare holde øje med den der ene vej her, du kunne komme væk. Så har vi altså alle medaljer nu. Det er sindssygt fedt. Så nu kan vi altså både blive usynlige. Der var også den her væg, du også komme ud af. Men nu kan vi blive usynlige, hvis vi kauser sådan her. Det kan altså godt være en fordel nogle gange med den. Man skal virkelig også passe på, fordi det kan altså også være en lille smule. Øver den medalje. Specielt hvis man sætter sig ned. Og så skal det lige tage skyde. Så kan du altså ikke skyde. Og så er det en anden medalje. Der har vi shockwaves. Nu skal jeg så meget med. Og så lige få poppet noget flowberry. Ja, så er det en anden medalje, vi også fik. Den der giver safe, når man dræber nogen. Så der får vi altså liv på kill. Og dernede på, der er 10 andre tilbage. Vi har altså 7 kills. Så er der stadig sådan en god chat tilbage. Og her er det sidste stykke tid. Der er det bare at se, hvor de her zoner trækker hen. Så kan I se, de trækker altså herover til. Det kan vi se, fordi vi tog det der keycard tidligere i spillet. Så nu skal vi faktisk bare sørge for, at vi sidder gode steder. Og så tager de faktisk, skal tage. Og så burde vi vende spillet. Lad os lige prøve at tage til bunkeren herover. Fordi hvis min medalje kan nå at scanne, så altså lige kigge derned og se, om der skulle være en ja, del eller guld gatekeeper. Så lige jeg bygger af sådan der. Hvis der sidder en derinde, der skal op ad den, så har vi altså 5 af de her væk her. Bare kan spære personen inden, så bare tage ind i næste zone. Så lad os lige prøve at se, om min medalje scanner. Om der er nogen dernede. Vi folk kan godt finde på at sidde dernede og gemme sig. Altså ikke så fedt at dø til den slags. Jeg tror ikke, der er nogen. Nope.
Der blev scannet, og strøm kommer desværre, så vi kan ikke nå derned. Der er sgu 5 andre tilbage nu. Så jeg ved ikke, hvor folk de dør hen, men i hvert fald ikke i nærheden af mig, fordi jeg kan ikke høre noget. Oh, yeah. Hvor er der nogen, der vil fejle? Der er skud herovre. Jeg skal afsted. Der er der en. Der var bare lidt enkelt skud. Nice. Så er der kun 2 andre tilbage. Der er en, der løber derovre. Der har jeg altså også set. Oh, yeah. Så er der en tilbage nu. Det går flyvende, det her. Hvor er den sidste så henne? Vil du ned til mig? Vil du ned og fejle her? Mit ud ingenting. Jeg blev scannet, men... Hvor skudder du henne? Det er herovre. Okay, så er vi klar til at vinde. Slut. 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 Sådan vinder man altså. Så det er altså et af de bedste steder, du kan lande i sæson 4. Hvis du har kunne tænke dig at se, hvad det bedste loot er, og hvorfor det er det bedste loot, så giv videoen en kæmpe stor like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.